Kør, kør. Kør, den optager. Kom, kør hurtigere. Du skal have fart på, kom nu. Gå Frans, gå Frans. Og hvis jeg er Frans, jeg vil have et smil, Frans. Og det var så det første styrt for Frans. Hvad siger han til det? Mesterne fra VA. Mesterne fra Mesterne fra VA. Ej, Hej. det er cyklist. Kom, kør videre. Det er så Frans, der bliver bange for en bus. Han er pisse i bukserne. Så. I said bye to the rain. Ja, det er for helvede. For helvede. Frans, den optager. Det rører på face. Må det gerne. Må det? Ja. Så kører. Eller ej, det skal jeg lige... Jo, det må jeg gerne. Hej, jeg er ude. Glimmer. Glemmer. Glimmer. Glemmer. Og kom så Se, Frans. der kommer en. Han tror seriøst, jeg må gå. Ja, ham der, han tror, han er mongol. Det tror vi andre. Kør, kør, kør. Kom, så kør. Og vi er oppe på 120 km i timen. Bilerne overhaler ham ikke. Dygtige. Og vi er på løb, så vi skal efter Frans. Han kører hurtigt. Han drejer. Han drejer skarpt. Han drejer for skarpt. Og vi ser lige reklamerne på dette skilt. Hold nu kæft.